I min tværfaglige opgave, der er mit overordnede emne liv og stråling. Og ud fra liv og stråling, der har jeg valgt Fukushima-ulykken. Og min problemstilling, det lyder som, hvordan påvirker Fukushima-ulykken fremtiden? Min emnebegrundelse. Jeg har valgt Fukushima-ulykken som mit emne at skrive om. Og fordi jeg har valgt det emne, det er fordi jeg kan rigtig godt lide noget med atomkraftværker og atomvåben. Og så kunne jeg godt tænke mig at lære noget mere om Fukushima-ulykken. Fordi det har haft en stor påvirkning på nutidens atomkraftværker og fremtidens atomkraftværker. Men så mange, de vælger jo at skrive om Tjernobyl, da det var det største eksplosion, det største der var fremme i tiden engang med atomkraftværker. Og det synes jeg var lidt for meget, så derfor valgte jeg simpelthen at fokusere på Fukushima. Men de to emner giver meget god mening til hinanden, og derfor har jeg brugt lidt små hints i Tjernobyl i min opgave her om Fukushima. Så alt i alt, jeg synes, det er et mega fedt emne, og det er derfor, jeg har valgt det. Kort sagt, da Fukushima-ulykken en ulykke, der skete tilbage i 2011. Det skete i Japan, i Fukushima ude ved østkysten, hvor der skete et jordskælv, der forårsagede en tsunami herude i havet. Og tsunamien trak sig ind over landet og ramte østkysten og Fukushima, og det oversvømmede så kraftværket. Formålet med mit forsøg, det er at prøve at få alfa, beta og gammastråling mindsket mest muligt. Og de midler, jeg skal bruge, det er papir, aluminium og bly. Dem skal jeg bruge til at få mindsket stråling. Hver gang jeg skal måle, så skal jeg altid måle baggrundsstråling først. Og når jeg måler baggrundsstrålingen, så trækker jeg det fra de impulser, jeg måler med alfa, beta og gammastråling, for at udligne det. Jeg starter med at bruge papir til alle tre kilder. Og når jeg har målt med papir, så går jeg over til aluminium, og så bly til sidst. Og i slutningen af min film, der kommer der nogle data ud fra, hvad jeg har målt. I mit forsøg, der skal jeg bruge papir, aluminium, bly. Så skal jeg bruge lineal. Så skal jeg bruge alfa, beta og gammastråling. Et GM-rør, altså Geiger-Müller-rør, og en tællemaskine. I mit forsøg, der starter jeg med at måle baggrundsstråling. Her der skruer jeg alfa-strålingskilden fast til GM-røret, og det er så den jeg måler med. Her der sætter jeg en 10 sekunders timer på, for at måle alfa-stråling. Og når de 10 sekunder er gået, så har jeg de antal impulser, eller alt det stråling alfa-kilden udsender. Her der måler jeg baggrundsstrålingen igen, og det gør jeg fordi, at jeg skal over i en ny strålingskilde, altså betastråling. Så hver gang jeg skifter strålingskilde, så skal jeg altid måle baggrundsstrålingen, da det ikke er det samme. Her der måler jeg betastrålingen. Der sætter jeg også en 10 sekunders timer på, og når de 10 sekunder er gået, så har jeg de antal impulser eller stråling, den udsender. Den udsender 4723 impulser, det vil sige, det er næsten det tredoble, med alfa-strålingen gør. Det vil sige, at beta-strålingen er faktisk meget stærkere end alfa. Ud fra min mål, der skal der et stykke papir til at halvere alfa-strålingen. Allerede der kan man se, at alfa-strålingen er ret svag, hvis der skal et simpelt stykke papir til at halvere strålingen. Det samme skal der med aluminium, kun et stykke aluminium for at halvere alfa-strålingen, og det samme med bly. Men til gengæld ved beta-strålingen, der skal der 8 stykker papir til at halvere det. 3 stykker aluminium og 2 stykker bly, og det siger altså noget om, hvor kraftig beta-strålingen er i forhold til alfa-strålingen. Fukushima-ulykken, det kan man sige, at det var et kæmpe uheld, der skete i Japan tilbage i 2011. Det var et jordskælv, der skabte simpelthen en tsunami, der kom ind over Japan. Det ramte ind i atomkraftværket, men selvom de har bygget en mur, der skal holde sådan som tsunami er væk, der kunne ikke holde dem tilbage. Det vil sige, at tsunami strømte ind over og ramte ned i atomkraftværket og skabte lidt problemer. Altså det der skete, det var at kernereaktorerne og deres brugte atombrændselsbassiner, at de havde problemer med nedkølingen, og det vil sige, at et højt tryk blæste taget af væggene og, og taget ved atomkraftværkets reaktor. Og det vil sige, at et højt tryk blæste taget af væggene og taget ved atomkraftværkets reaktor. Og taget ved atomkraftværkets reaktor. Og det vil sige, at et højt tryk blæste taget af væggene og taget ved atomkraftværkets reaktor. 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 Og ta
Cirka 170.000 mennesker i en radius af 20 km fra Fukushima blev evakueret. Men man kan sige, det giver lidt problemer for de mennesker, som skal rydde op. Altså også brandmændene. De bliver udsat for en vis stråling, der gør, at de kan blive kræftsyge, for eksempel. At de kan få alvorlige sygdomme, og det kan de ikke overleve, når der er så meget stråling. Så farlig stråling, kan man sige. Og det er egentlig det. Der er problemet i dag også, man kan se med Japan i Fukushima, at området er meget, meget radioaktivt, og der går mange år, før det kan tages i brug igen. Det er en stor spøgelsesby nu, og altså det er utrolig farligt, og du kan ikke bruge byen til noget nu. Der står et ødelagt atomkraftværk, og massevis af stråling over hele byen. Jeg har valgt at perspektivere mit emne Fukushima med atombomberne, eller atombombesprængninger i Nagasaki og Hiroshima. Og det har jeg på grund af, at begge steder de er mega bestrålet nu. Begge to, jamen altså, nu er det selvfølgelig mange år siden, at det skete i Nagasaki og Hiroshima, men stederne er stadigvæk bestrålet. Der er mange mennesker, der er snak om, altså 170.000 mennesker bliver evakueret. Og 4 mennesker meldes døde, men der er dødstallet lidt højere, hvad kan man sige, i atombombesprængningerne. Og så synes de giver god mening til hinanden. Begge steder i Japan. Og så synes jeg, man kan sige, at atomkraftværker og atombomber, det giver meget god mening med hinanden, og så synes jeg, de passer rigtig godt til hinanden, så det er den måde, jeg har perspektiveret den til. Jeg kan konkludere, at mine forsøg har vist, at der skal meget til at halvere stråling. Hvis jeg sætter det op mod Fukushima-ulykken, så er strålingen derfra stadig meget svært at mindske. Jeg kan også konkludere, at Fukushima-ulykken har påvirket Japans befolkning. Før ulykken der var der 60% af befolkningens tilhængere af atomkraft, men efter ulykken er nu hele 86% imod atomkraft. Det vil sige, at Japan vil stille og roligt skifte atomkraft ud med vedvarende energi. Japan kan nemlig spare 15% mere med vedvarende energi, end de kan med atomkraft. Danmark og Tyskland har haft en stor rolle i udskiftningen af atomkraft til vedvarende energi. For det var nogle af de første, der fik indført, og man kan se, hvor godt det er gået uden atomkraft. Jeg kan også konkludere, at Japan også blev ramt af et sundhedsproblem. Efter ulykken slap en masse stråling ud, og det har skadet folk i Fukushima-området. De mennesker, der boede i Fukushima, kan risikere at få følgesygdomme som kræft. Byen Fukushima er en spøgelsesby i dag. Faktisk kan det gå mindst 40 år, før stedet måske kan tages i brug igen. Det er fordi, at der stadig er meget stråling, som er skadeligt. Ulykken har gjort, at man går mere op i sikkerhed. De steder, man bygger nye kraftværker, går man meget op i sikkerheden nu, da man ikke vil have ulykker som Chernobyl og Fukushima-ulykken igen.